Godt. Så vil jeg vise jer, hvordan man laver. Men det er ikke noget, man laver. Se, man fucker op. Prøv det igen. Okay, ja. Okay. Det her det er sådan, graferne ser ud i eksponentielle sammenhæng. Okay, så vi har en graf, der går sådan her. Og det er en lige streg, som hedder en konstant graf. Og den hedder A er lige med 1. Og så har vi en aftagende graf, der kører sådan her. Som aldrig rører x-aksen. Det gør ingen af dem. Og den her, den hedder A er større end 0, men mindre end 1. Og så har vi en voksende graf, der er stigende her. Og den kører sådan her. Og den hedder A er større end 1. Godt. Nu har vi fundet ud af, hvordan graferne kan se ud. Nu skal vi finde B. Og vi ved, at B, det er skæringen på y-aksen. Så altså, ved den konstante er B der, og ved den der er den her, og ved den sidste er den her. Godt. Nu skal vi finde A. Og den finder vi ved, at vi kigger på den her stigende graf. Og vi finder 2 punkter. Og vi har valgt de her 2, og den har 3,10. Og den her hedder 9,50. Great. Så giver vi dem navne. Og den her hedder så x1, og den her hedder y2. Y1, den her Y1, og den her hedder X2, og den hedder Y2. Yes. Så kan vi snildt sætte den ind i vores lille formel, for at finde A-værdien. Så vi siger A lige med, så vi kan se, så vi kan se 9 minus 3. Den har den, så det er en kvadratrum. Yes. 50 divideret med 10. Og når man så regner det ud på lommeregner, Inspire, whatever, hovedregning, you find out, så giver det 1,3. På den måde har vi fundet A. Okay, halveringskonstanten foregår lidt på samme måde som fordoblingskonstanten. Bortset fra, at når det er halveringskonstanten, så i stedet for at A er over 1, så er A under 1. Altså, den går nedad. Så hvis vi vil finde halveringskonstanten, og vi fra 70, som det står her, så går vi ud her, og så går vi nedad, hvor den så ender på 2. Så gør vi det samme igen, hvor vi så finder ud af, hvad halvdelen af 70 er. Det er 35. Så vi går ud af her. Nu skal jeg lige lave en lige. Sådan der. Og så går vi ned af her, hvor vi så ender på 6. Derfor skriver vi så 6 minus 2, hvor vi så får tallet 4 som vores halveringskonstanten. Altså, Julie, du må godt stoppe med at filme. Vi skal så forklare om fordoblingskonstanten. Og det er simpelthen, at vi skal finde ud af, at hvis nu at vi fordobler et bekogeligt y-tal herover, så skal vi finde ud af, hvor meget den så har ændret sig herover, når det er en eksponentiel funktion. Så hvis nu vi siger, at vi umiddelbart starter med tallet 5, så går vi ud fra der, og så nedad her, hvor vi så finder ud af, hvad tallet er hernede, hvilket så er 9. Så tager vi
siger vi 5 gange 2, hvilket er 10, så vi går op på 10. Og gør det samme, som vi gjorde dernede, ved at gå ud her, og så nedad mod x-aksen, hvor vi så kommer ned til 11. Det vi så gør, det er, at vi skriver 10, 2 er lige med 11, fordi at 10 var lige med 11 på x-aksen, minus 9 er lige med 2. Derved kan vi så sige, at fordoblingskonstanten, det er 2.